Her der har vi interfasen, og her der har vi en stor celle. Og en cellekerne. I interfasen er cellen endnu ikke i deling, og kromosomerne er derfor ikke synlige, fordi de ligger herinde i vores cellekerne. Og i denne fase fordobler kromosomerne sig. Derefter har vi så profasen. I profasen er cellens kromosomer blevet fordoblet. De har trykket sig sammen og er derfor synlige. Hver kromosomhalvdel kalder man et kromatid. Det sted, kromatiderne hænger sammen, kalder man centromer. Ja, og så kommer vi videre til metafasen, hvor vi så tilføjer centrionerne. De er der allerede i profasen, men de er mere vigtige her, for vi kan se tengtrådene, som er igen eller hænger sammen på centrionerne. Der er nogle tengtråde, som sætter sig sammen med kromosomernes centromer, som er der, hvor de binder sig sammen og bliver til dobbelte kromosomer. Ja, og her der har vi anafasen, og i anafasen der bliver kromatiderne i et fordoblet kromosom så adskilt, i det at tengtrådene her fra hver side trækker dem til hver ende i cellen. Ja, i telofasen. I telofasen deler cellen sig ved indsving på midten. Ja, vi ser lige her. Så det er næsten to celler. Og så har vi interfasen igen, hvor vi har to identiske celler, hver med sin cellekerne, og de her celler er så klar til at lave mitose en gang.